det er da tit, jeg har set på et lykkeligt par, som gik på gaden lige her. De havde et særligt lys omkring sig. Det var et næsten himmelsk skær. Jeg vidste hvert sekund, det ikke var mig for ondt at få en sådan hjertens kær. For ser man hæslig ud, som jeg gør, er man for langt fra himlens skær. Men pludselig har en engel forandret mig. Et kys på kinden, hvor hun stod så nær. Kan det være kærlighed på dette mørke sted? Er lykken virkelig for enhver? Det lys, som pludselig tændtes her, det må da skylde